Med mig i studiet Morten Hampenberg og Alexander Brown. God eftermiddag til jer to. Hej. God eftermiddag. Og velkommen til Silkeborg. Tak skal du have. Tak skal du have. Solen skinner jo. Det er fantastisk. Det har vi lige fået frem i dagens anledning. Vi har taget foråret med. Ja, I har også taget med det. Hip som hop, ikke? Ja, lige præcis. Nå, I er på den store danske radiotur i øjeblikket. Ja, det må man sige. Hvordan er det at komme rundt? Det er hyggeligt. Ja, det må man sige. Ja. Der er slik et sted ud af fire, har vi. Ja, altså vi har masser af slik hernede. Vi har også cola, vi har... Om så render vi lige et kvarters tid. Ja, gør det. Hej, hej. Nå, altså, I er jo på gade med en ny single, Raise the Roof, ikke? Ja. Kan I ikke lige fortælle omkring den her single? Hvad handler det her om? Det handler om vores... vi havde jo en sang ude med Jeppe, der hed Skub til taget. Og nu... blev vi så enige om, at nu skulle den laves på engelsk. Og det gjorde vi så med Pitbull, Fatman Scoop og med Napia. Men hvordan fanden får man lige fat i dem? Dem møder man lige nede i Netto. det er en rimelig lang proces. Jeg tror, det har taget et år eller sådan noget for det hele til at gå op. Vi startede med at være heldige at få Fatman Scoop på tracket. Og så fik vi sådan lidt blod på tanden. Og så tænkte vi, så skal vi have den største kommercielle stjerne, der nærmest findes, der kan lægge sådan en rap på det der track der, ikke? Og så har det bare været sindssygt. Det har været sindssygt svært, men vi har været rigtig heldige. Mm. Og det er så endt ud i den, jo, kan man sige. Men det er jo ikke et track til Danmark som sådan, altså det er for at komme ud over grænserne, kan man sige, ikke? Men er det ikke, altså, for os, der står her og lytter til musikken, altså, er det, altså, I har lavet noget før, ikke? Og så laver man den igen. Er det bare for at tjene lidt ekstra penge, eller hvad tænker man, ikke? Nej, men tjener kassen på det. Ja. Det tænker. Nej, men det er jo lidt fordi, at, hvad kan man sige, altså resten af verden skal jo ikke snydes for at skubbe til taget, vel? Nej. Ja, de har jo aldrig prøvet før. Nej, det kan de prøve nu. Vi har ligesom, det skal de jo også lære, ikke? Ja. Så nu siger du, at Europa eller resten af verden skal lære at skubbe til taget. Har I tænkt i sådan en instruktionsvideo at ligge på YouTube, hvordan man skubber til taget? Ja, altså... Man kan se det i videoen jo. Ja. Det er jo lidt det, der... Men ja, det er faktisk... Men det kunne være sådan step 1, 2, 3. Det er faktisk en rigtig... Løft hænderne. Rigtig. Step 2. Kunne det blive med Charlotte Birkow måske? Måske. How to raise og the datter. Den er faktisk ikke... Den er ikke dum, vel? Den er ikke helt dum. Mens I lige står og snakker, så tager jeg lige patent på idéen. Morten og Alexander, tak fordi I gad at kigge forbi. Jamen, tak for det. Og vi hører os nok ved på et eller andet tidspunkt igen, jo. Helt sikkert. Helt sikkert.